Hvis bare vi havde en Oscar-vindende skuespillerinde, der havde erfaring med at tale med spøgelser, men jeg ved ikke, om Whoopi Goldberg er tilgængelig og... Dette er ikke godt. Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. Vent et øjeblik. Hvorfor kigger I på mig? Har jeg noget i ansigtet? Nej. Nej, jeg vil aldrig glemme dig, model. Tillykke, mine damer og herrer, I overlevede Mummy 2's forbandelse. Ikke alle ved, at I er faret vildt for jer.